Jeg læser fysik, fordi jeg så alt for meget science fiction, da jeg var lille. Jeg tror bare, jeg generelt er meget nysgerrig. For mig der var fysik det mest fundamentale, man overhovedet kunne spørge om. Altså, hvorfor hænger universet sammen på en eller anden bestemt måde? Jeg elsker fysik, fordi jeg kan bruge det til alting. Altså, jeg kan bruge det til alt. Alt. Gerne. Den gør kvaliteten dårligere, hver gang jeg kopierer det. Så det er sådan lidt træls, jo flere gange jeg får det alle sammen smidt ud af printeren. Så lige have lidt farve på vinduet og på løbesedlerne, og så er den der. Der er altid høje forventninger til de her plakater, men altså det er forskelligt, hvad man egentlig vil sige. For jeg tror egentlig, de højeste forventninger til den plakat, det var min egen. For jeg er meget perfektionistisk omkring det der, og hvis jeg har sat mig et eller andet for, at det skal være sådan, så skal det være sådan. Den ser ud præcis, som den skal. Super, jamen så kan det godt kopieres. Det er altid så mange, man skal lave det her. 36 A3 og en 24 A4 cirka. Så må vi se, om det virker. Selvfølgelig så vil jeg virkelig gerne have den her julerevy også promoveret. Og jo bedre en plakat det er, jo mere fængende den er, jo sjovere den er, jo mere lægger folk mærke til den, jo større sandsynligheden for folk, de kommer. Så der er selvfølgelig nogle høje forventninger til, at okay, det skal bare være i orden, det jeg laver. Jeg er godt nok glad for, at jeg ikke skal lave dem alle sammen i hånden. Seks og meget. Perfekt. Perfekt. Vi skal have to billetter. Ja, så bliver det 120 kroner per person. Det går lidt langsomt hernede. Jeg har ikke været til en fest i mit første to semestre. Mit andet semester, det var et helt semester bag en skærm. Og det tror jeg i hvert fald gjorde, at jeg blandt andre nok også gjorde, at man følte sig lidt ensom. For man var helt alene om alting. Ja. Virkelig corona har været brutal. Og det er nemlig det helt rigtige ord at bruge på det, fordi føj. Tusind tak for det. Tak i lige måde. Er der flere boller tilbage? Læsemakker Maria er jeg ekstremt glad for, og vi er blevet gode veninder. Og vi har det mega godt sammen. Og kan både være, altså fagligt passer vi perfekt sammen. Altså der er ingen slinger i valsen, og der er plads til, at man kan være en kælling en gang imellem. Tak. Og skal vi have en... er der en gaffel der? Jeg går lige ned og siger hej til nogle drenge her nu. Hvad så? Står jeg og griner af mig? Det sociale på fysik, synes jeg, er lidt ambivalent til tider, fordi jeg har nogle andre interesser end de fleste af dem, der går der. Og på trods af det, så synes jeg, at jeg har fundet nogle gode venner. Jeg har fået min læsemakker Maria, og så nogle fra de andre årgange, jeg også virkelig er blevet tætte med. Hun har en mikrofon på. Vi kan ikke kun snakke om andre. Nej. Vi kan ikke gå og bagtale jer. Det er simpelthen det er ikke godt. Jeg synes, jeg har branchet lidt mere ud til nogle andre årgange, og sådan ligesom haft følehornene lidt mere ude efter folk generelt, som var lidt mere mig. Og det samme med de drenge, jeg har lært at kende. Vi har det mega sjovt alle sammen, og de er skide gode drenge. Altså, virkelig nogle gode drenge. Jeg kommer I til det der revy i morgen? Eller på fredag? Nej. Nå. Jeg gør ikke i hvert fald. Man kan også gøre det, tror jeg, når man skal ind. Ja, vi kommer i hvert fald. Ej, hvor det bare pisser. Jamen, jeg skal over have eksperimentel fysik. Vi har været i gang med et stort projekt på fysik, hvor vi skulle undersøge noget med henfaldet af en mangankerne. Og vi er næsten færdige. Vi skal bare lige have lavet nogle få målinger. Men ja, det er herinde, det foregår. God dag. Nå, I er godt i gang, eller hvad?
Det var et nej. Der skulle vi se på, at når den beta henfaldte til noget jern, hvad skete der så? Hvad kunne vi måle med vores detektor? Så vi måler på noget cesium 137. Der er sådan tre detektorer her. Og dem skal vi kalibrere. Så vi ved, hvor, hvis man kigger på den her graf herovre, så har vi noget, der er et channels, så vi ved bare, hvor der er meget energi henne. Men vi ved ikke, hvilken energi det svarer til. Og vi vil godt tænke os, at det her henfald fra cesium 137 og vide præcis, hvor den ligger henne. Så vi bruger den her, fordi vi kender værdien for den, så bruger vi den til at finde værdien for nogle, der vi ikke kender endnu. Og den her fætter, den piller vi ikke så meget ved. Den må vi helst ikke røre ved. Men det er i hvert fald selve teksten sidder her. Går i den her, der kobler den til, som går i computeren. Så var der rigtig meget databehandling i det her bagefter os, og vi skulle regne på noget neutronflux, der kom for at aktivere det her mangan og sådan noget. Så der var rigtig mange elementer i det her forsøg. Det var rimelig, den her effektivitet der, den er meget fin. Hvorfor ved vi, at den falder med en år i? Eller, hvorfor falder den sådan eksponentielt? Så det skulle gerne falde hyperbolsk, ikke? Hyperbolsk? Er det hyperbolsk? Kalder man det ikke det? Nu, googler det. Bollek. Hvad fanden betyder det? Fysik er lidt en holdsport. Det giver ligesom en helt anden oplevelse, end hvis man skulle gøre det selv. Der er rigtig mange steder, hvor man sidder fast, og der er nogle ting, jeg er gode til, og nogle ting, jeg er rigtig dårlig til. Så det er rigtig rart at have en gruppe, der ligesom komplementerer en. Hvorfor kan jeg ikke åbne noget for min computer? Ja, man skal i hvert fald bruge noget path, tror jeg. Noget path? Nå, det her. Nå, man skal måske ind i... Ej, hvad er det her for noget? Ja. Vi havde helt sikkert nogle udfordringer med eksperimentet. Der er mange af eksperimenterne, som er næsten opstillet, så man skulle tro, at det var svært at ødelægge det, men det formåede vi alligevel på mange måder. Der var også rigtig mange af vores beregninger, der ikke gik så godt, eller vores dataopsamling, hvor det data, vi fik, i hvert fald overhovedet ikke passede på noget fysisk. Så det var godt klar over, at et eller andet var i vejen. Hvordan er det, at man gør det her? Du ved ikke, hvad man gør. Nej. Det var det. Og det kan nogle gange godt være lidt svært at bortforklare, hvorfor det lige var, det skete. Vi fik det heldigvis fikset dagen, inden vi skulle til eksamen. Som tutor på fysik, så er du medlem af MatFys tutorgruppen, som er tutorforeningen for datalogiuddannelsen og så aluddannelsen på matematik, fysik og iNano. Så er de der nørdede matematikerfag. Ja, der har vi dem. Det er her, ja. Jeg er god til det med kamera. Altså i starten var det jo fordi, det lød sjovt. Det vil jeg godt prøve. Min tutor lød til at have haft det sjovt, og det var sådan, det vil jeg da også godt prøve. Og så har jeg gennem lidt mærkelige tilfælde sådan, prøvet det tre gange nu. Og jeg har kunne lide det mere hvert år, jeg gjorde det. Der er selvfølgelig det der med, at du bliver bedre til at arrangere det. Du stresser mindre over det, men det er også bare sjovt at være ham, den gamle kloge. Der er nogle navne, og det er navne på nogle forelæsere. I vil godt genkende en del af dem. Men Danton, det er ham, der underviser elektromagnetisme. Han er franskmand. Jeg tror i hvert fald, han er franskmand. Det er i hvert fald fransk. Elektromagnetisme. Og hvis du får en idé, så lad være med at sige det højt. Bare lige vent, ikke hva'? Vi kommer ikke til det der. Ah, det kan I. Altså, I kan godt gætte temaet. Jeg tror godt, I kan gætte temaet. Du introducerer nye studerende til studiet. Så for eksempel i Rusugen, der er det dig, der er der hele tiden. Hele første semester, så holder du holdets team, hvor at du fortæller dem om, sådan, hvad sker der den her uge? Er der kommunalvalg den her uge? Er der fest? Husk nu, at der er altid fredagsbar om fredagen, så kom nu i fredag. Ja, godt. Punkt 6. Kaliberandør lærer os ordentligt at kende. Signe, kom herop. Og det er hyggeligt, du lærer også en masse nye mennesker igen. Hvor der er et hyggeligt sludrende forhold til mange af dem, og selvfølgelig der er altid folk, der falder fra. Men der er også folk, der bliver ved. Så lærer du også folk i tutorforeningen at kende. Det er jo en af de fede ting ved at blive sådan en tværfaglig tutorforening. Det er jo, der er masser af matematikere og dataloger, for eksempel, og nanoer, matematikøkonomer, som jeg aldrig ville have talt med i mit liv, hvis ikke det var fordi, at jeg var i tutorforening med dem.
stedet for at læse op til eksamen, så er mine gutter valgt at stå til Aarhus i stedet for. Ja.